Velkommen til. Jeg skal altså stadigvæk lige komme over den. Det er den 16. december. Den ligger ikke så godt i maven. Lord og Plovs. Du hedder ikke Plov. Lord og Kevin P's julekalender. Og Peder står altså for Pedersen, ikke Plov. I dag, der håber jeg, den ultimalyme, vi får en bedre øl end sidst. Fordi den, vi fik sidst, den smagte af gamle gnu. Jeg tog for mange sår af den. Den ligger virkelig ubehageligt i maven, synes jeg. Og nu skal vi have en Thy Classic med 4,6%. Og jeg har virkelig høje forventninger til den her, fordi at jeg elsker Classic. Ja. Det er faktisk en af de øl, der er mørke, jeg godt kan lide. Jeg er så glad for det. De er jo ikke to af dem der, de tog med. Så den ser sådan her ud. Prøv at overveje det, Mike, hvis du skulle have den 2 gange. Den havde jeg ikke taget 2 gange, så nemt er det. Og den er altså flot. Den er flot. Den Og den dufter godt. ja, jeg skal lige have noget andet komme over. Jeg vidste godt, du ikke rigtig tog så mange tår, den der porter der. Den her, det var bedre. Jeg tror alligevel også nu, der er alt, det vil altså, det smager godt efter den der. Den er lige et nødt bedre end Thy Pilsen. Ja, den er rigtig god, den her. Ja, og det er altså også lidt snyd for den der Thy Pilsner der, fordi nu drak vi jo ikke den efter den porter der. Det kunne godt være, hvis den kunne måske have været... Ja, men Flensburgeren, de fører suverænt. Mm. Det gør de. Far er glad i dag. Jeg er faktisk meget lettet og glad i dag. Ej, det var lige, jeg blev lige også i godt humør efter den der. Altså det er sådan, at jeg kunne gå hele vejen igennem gågaden og synge julesang i januar måned. Det kunne jeg virkelig. Fuck så godt det var. Ja, sorry, den der porter der, den ligger virkelig dårligt i maven. Jeg er faktisk ikke så hype lige nu. Den er altså ikke god. Okay, Ja. for content skyld. Nej, du gør det ikke. 3, 2, 1. Hvorfor gjorde jeg det? Fuck, den smager dårligt. Idiot. Vi tager en breaker. Cut.